Det vender vi klar, nu bliver så fod. Ja. Ja, den anden larmested. Den har Sirius lidt med. Den er... Eller det er bare en rolig fyr. Ja. Han skal have varmen. Mor, han skal have varmen. Ja. Du skal også veje ham. Det vil lige tage væk, når det der under os. Gucci, kan du slikke din lille mand? Slik ham. Jeg forstår ikke, hvordan de kan finde hen til deres mor. De har jo ikke engang åbnet øjnene. Jeg har prøvet at sætte af ud i skoven, du kommer ind. Ja, det er fint, Gucci. Jeg skal stige. 115. Den var der mindre end den anden. Ja, hvor var den her? 161. Prøv Okay. igen det der. Jamen, jeg prøver altså lige stille på det plan under fladet. Så nu slikker Gucci løs. Jeg filmer sgu stadig. Filme. Ej, nu kan du så også godt holde lidt bedre.